Det er igen blevet tid til at lytte til udsendelseserien om Martinus kosmologi. Og jeg skal som studievært, og mit navn er Sten Landsø, byde vores gæst i denne serie, Per Brus Jensen, endnu en gang hjertelig velkommen. Og vi skal nu i gang med vores fjerde udsendelse i rækken om indgangen til Martinus kosmologi og gennemgangen af den. Denne her gang skal vi kigge nærmere på det rige, som vi i Martinus kosmologi kender under navnet dyreriget. Og samtidig skal vi kigge på de karakteristika, som en af de energier, der er med til at bygge og præger, særdeleshed præger dyreriget, den skal vi kigge lidt nærmere på. Det er det i Martinus kendt under navnet tyngdeenergien. Og vi kaster os ud i det. Og Per, lad os starte med at spørge os selv. Hvad er den store forskel på planteriget og dyreriget, hvor vi jo i Martinus kosmologi får et indblik i en evolution, der langsomt fører os fra planteriget over overgangsfænomener ind i det egentlige, eller det, man egentlig kunne kalde det rigtige dyrerige, nemlig et rigtig regulært rige, hvor der er det, vi kalder dyr. Hvad er signalementet af lige nøjagtigt den forskel? Ja, det er jo ifølge Martinus dette, at dyret det får overført sin primære bevidsthed til det fysiske plan. Det foretager altså det kvantespringende, det udviklingsmæssige kvantespring, der består i, at det fra at være overvejende bevidst i den åndelige verden og kun natbevidst i den fysiske verden, så vender billedet her, så det bliver dagsbevidst i den fysiske verden. Og samtidig så får det så et nyt bevidsthedsforhold til den åndelige verden, der er forskelligt fra det, som var gældende under plantetilstanden. Forstået på den måde, at under søvnen, der er man jo på den åndelige plan, men den åndelige verden, man oplever som dyr under søvnen, det er ikke den samme, som planten oplever i sin primære tilstand. Så det kan man lægge ud med at sige, at det er det, der udmærker dyret til forskel på planten. Det er, at det er blevet bevidst i den fysiske virkelighed. Og hvis man ser på planteriget og dyreriget, og i øvrigt også mineraleriget, som forskellige fosterstadier, altså man kunne sige, at mineraleriget det er første fostermåned, og planteriget det er anden fostermåned, og dyreriget det er tredje fostermåned, ja, så udmærker dyreriget sig også ved, at det er den måned, hvor i frugterne af kundskabens træ begynder at blive plukket virkelig for alvor. Fordi i og med dyret får dagsbevidsthed på det fysiske plan, så begynder dyret jo også virkelig at registrere differentieret, hvad det er, det oplever i den fysiske verden. Hvad det er for nogle påvirkninger, det er udsat for. Nu er der ikke længere tale om, at man bare aner forskel på behag og ubehag. Nu har man en konkret oplevelse af behag kontra ubehag. Og man kan sætte denne her oplevelse bevidsthedsmæssigt i forbindelse med sin årsag. Enten det nu er et andet dyr, der efterstræber en, eller det er naturkræfterne, eller hvad det er, så har dyret et indtryk af, hvad det er, der er årsag til de udfordringer, og det forskellige, det møder. Kan man sige, at vi faktisk her har den første virkelige indspæring i materien? Det kan man meget høj grad gøre, fordi samtidig med, at dagsbevidstheden overføres til det fysiske plan, Så mister væsenet den føling med den åndelige verden, som det havde som plante. I og med, at det, som jeg før nævnede, får et nyt forhold til den åndelige verden, nemlig under søvnen. Og det er jo et langt mere vagt oplevelse. Det er et meget mere vagt oplevelsesbillede, fordi der sker det skift, at mens plantevæsenet er bevidst i den åndelige verden på de meget suveræne betingelser, det har haft udviklet igennem den fortid, der ligger bagved det, og som jo kulminerede med det, der sker ifølge Adam og Eva-myten i paradisets have, så er den sansedygtighed, som dyret har på det åndelige plan, den er meget begrænset, fordi her gælder det, at dyret begynder at sanse den åndelige verden på de betingelser, som det har fået udviklet i den fysiske verden. Det vil sige, det vi talte om under døden, hvor man har en fysisk vanebevidsthed, der fører med sig, at man oplever den første sfære efter døden som en videreførelse af den fysiske virkelighed. Det er det, der begynder at gøre sig gældende i det øjeblik, man bliver dyr. Så gælder der det, at de oplevelser, den måde dyret oplever, når det er vågent om dagen, det videreføres på det åndelige plan i søvntilstanden som en slags oplevelse af en første sfære.
Altså vanebevidsthed. Fysisk vanebevidsthed. Det vil sige, at det oplever i trækkene. Prøv at give nogle eksempler. Jamen, det oplever jo i hovedsagen det så, i den åndelige verden, som det i forvejen oplever i den fysiske verden. Og meningen er simpelthen, at det bliver fordøjet på en speciel måde på det åndelige plan under søvnen. Mens planten havde en dyb indsigt i den åndelige virkelighed, som følge af, at det hvilede på et gammelt sansapparat, der havde været brugt til det formål i lange tider, så har dyret ikke fået noget særligt udviklet åndeligt sansapparat etableret, men utrygtigt netop et fysisk sansapparat. Og de indtryk og de erfaringer og den viden, som dyret henter om virkeligheden gennem dette fysiske sansapparat, denne viden viderefører det i den åndelige verden som et første forsøg på at få den åndelige verden til at tegne sig på en ny måde, en måde, der er helt anderledes end den, der var udlevet under Adam og Eva-tilstanden. Og det skyldes jo selvfølgelig, at nu oplever det faktisk først rigtigt den nu fysiske det, verden. Netop, nu oplever det differentieret den fysiske verden. Så ellers har der heller ikke været noget nyt at bringe Nej, over i den åndelige verden. Nej, det har nemlig ikke været. Og når processen fører fra plante frem til dyr, så er det fordi det er utilfredsstillende. Det er i virkeligheden en utilfredsstillende åndelig tilstand, planten befinder sig i. Fordi det er jo en videreførelse af det problem, som Adam og Eva havde, hvis nu vi skal tage det begreb op igen. For det er et vigtigt nøglebegreb i hele sammenhængen. Det er sådan set det fikspunkt, det hele det drejer sig omkring. Det er det, der skete med Adam og Eva. Skal vi lige repetere det? Ja, det var jo altså dette, at de lod sig friste af den såkaldte slange til at nyde af det forbudte træ, kundskabens træ på godt og ondt. Og kundskabens træ på godt og ondt, det er et symbolsk udtryk for den fysiske måde at erfare på. Frugterne på kundskabens træ, det er fysiske erfaringer. Og når det overhovedet kunne lade sig gøre, at de blev fristet til dette og så foretrække fysiske erfaringer frem for de åndelige erfaringer, der var umiddelbar adgang til der, hvor de befandt sig, nemlig i paradisets have, hvor de kunne plukke af livets træ, der stod i midten af haven. Men det var simpelthen fordi, at den måde, de kunne opleve den åndelige verden på, paradisets have på, denne måde, den var jo bestemt af det sæt sanser, de var udrustet med. Og de muligheder, som dette sæt stillede til rådighed, var efterhånden så udlevet, at det ikke kunne give dem noget virkeligt nyt. Eller slidt. Det var slidt ned, og mulighederne for fornyelse var udtømt. Så altså, den gode vittighed, den var efterhånden blevet til en ulidelig gentagelse. Mm. Og det var jo sådan set denne åndelige tilstand, der bliver videreført i planteriet. Med hensyn til den del af bevidstheden hos planten, der er på det åndelige plan. Man kan sige, at den klinger ud. Den klinger ud der, og netop det, at det er en utilfredsstillende åndelig tilstand, er med til at drive plantevæsenet frem i evolutionen, frem mod dyrets tilstand, hvor det for alvor kan få kontakt med en helt ny måde at opleve på, nemlig den måde, der nu er muliggjort af det nye sansesæt, der er stillet til rådighed, som er blevet udviklet i den fysiske organisme. Vi må gøre os klart, at når vi som mennesker ser og hører, lugter og smager og føler på den måde, vi gør, og det har vi jo til fælles med dyrene, så må vi gøre os klart, at det er en helt, helt ny måde at opleve verden på. Det går vi jo ikke at tænke på. Det forestiller vi os jo slet ikke. Vi tager det for fuldstændig givet, at det er den eneste måde, man kan opleve på. Men det er slet ikke tilfældet. Der er millioner af andre måder at opleve på. Og det er nemlig noget, vi vender tilbage til i en senere udsendelse. Hvor vi skal tale om hele sansningen og dens apparat, som er utrolig spændende. For som åndsinteresseret, der er det jo sket, at der er egentlig ikke ret mange mennesker, der stiller sig selv spørgsmålet, hvordan oplever vi overhovedet? Ja, det er forbløffende. Det tager vi jo for givet, på trods af, at det er vores ypperligste, hvad skal vi kalde det? Formåen, overhovedet. Ja. Det er pointen i livet. Ja, og alligevel så tager vi den for givet. Men det er jo igen, fordi vi ikke har stillet spørgsmålet, og netop fordi, at vi stiller spørgsmålet, så er der noget, der hedder radiolotus, der er noget, der hedder kosmologien, der er noget, der hedder mulighederne for at få nogle svar, som godt nok ikke altid er lige nemme. Nej, det er det ikke, blandt andet fordi det er nye måder at tænke på. Men netop det, at vi kan se lugt og høre smag, det er et eksempel på, hvordan en helt ny form for sansning er blevet udviklet. Fordi hvis vi går tilbage til os selv i tilstanden som Adam og Eva, der var der ikke tale om, at vi lugtede og så og hørte. Der oplevede vi på en helt anden måde, som sådan set ikke er til at forklare, fordi den er lige så forskellig fra det, vi kender til nu. Man kan jo eksemplificere det ved at sige, hvis et menneske er født blind, så kan man jo ikke forklare det ved noget så elementært som rødt det er, selvom man aldrig er så dygtig til at forklare. Fordi det er baseret på en personlig og selvstændig erfaring. Og på samme måde med de former for sanseoplevelser, vi havde i en sådan fortid, de er lige så forskellige fra det, vi kender til nu, som rødt er forskellige fra alt muligt andet, som et blindt menneske kender. Det kan ikke forklares.
Og derfor kan man ikke forklare, hvordan det er. Men altså, man kan måske anskueliggøre det ved at tænke på, at sådan en fisk som nilgeden, den lever jo i plumret vand i floden i Nilen, ikke? Mm-hmm. Og der er der ikke mulighed for at se noget. Nej. Og derfor så har den ikke meget glæde af sit syn, men den har så fået udviklet en helt anden sans, som giver den nogle sanseerfaringer, som vi slet ikke kan forestille os i vores virkelighed. På den måde, at den omgiver sig med et elektrisk felt, og dette felt stritter ud fra den til alle sider, og når den så bevæger sig gennem vandet og kommer i nærheden af en genstand, det kan være et siv, der står i vandet eller noget andet, så registrerer den via dette felt, at den genstand er der, og den får en sanseoplevelse af det. Den genkender det? Den genkender det, og efterhånden, men til at begynde med, får den jo bare et indtryk af det. Men den får i hvert fald et indtryk af det, og det bliver bearbejdet ind i dens sansestruktur, nervesystem osv., til en helt speciel oplevelse for den, som for den må tage sig ud på en måde, vi overhovedet ikke kan gøre os forestillinger om, fordi vi har jo ikke sådan en form for erfaring. Eller man kan tage guldsmeden, der flyver rundt med sine facetøjne, og ser på den samme verden, som vi lever i, men får et helt, helt andet billede af den, fordi sådan en facetøje, det er jo sammensat af tusinder af små punktøjne, der hver giver et billede af verden, og det sætter guldsmedens hjerne sammen til sit eget billede af verden. Og hvordan det billede egentlig er, jamen det kan vi slet ikke forestille os. Så guldsmeden, der flyver rundt der i sommerdagen og oplever naturen, og så os, der står og betragter den, vi har to helt forskellige oplevelser af den selv samme fysiske virkelighed. Og hvis vi så havde kosmisk bevidsthed, intuition, ja, så kunne vi så stå ved siden af igen og kigge på den og ja, se helt, helt, helt andre ting. Vi kunne se, at vi kunne få et meget dybt indtryk af, hvad det egentlig er, den oplever. Ja. Per, når nu at vi beskæftiger os netop med dyreriget, så kan det ikke undgås, at vi også ser den barske verden. Vi ser en barsk verden, vi ser en verden, hvor den ene æder den anden, og hvor der er utrolig meget ubehag. Martinus' måde at beskrive den måde, dyrene oplever det på, hvordan kan man bedst sådan, ligesom, konkludere det? Fordi oplever de det nu så skrækkeligt, som vi ser, at det sker? Både ja og nej, men så først og fremmest nej. Fordi til forskel fra mennesket, der kan dyret jo ikke foregribe tingene. Det kan ikke forestille sig på forhånd, hvordan tingene er. Altså når en fare truer dyr, eller en smerte og optræder over for dyr, så oplever det tingene momentant, altså lige i øjeblikket. Det vil sige, at fantasien, som frygter, ja, og som er angst på forhånd, det ja, har dyret ikke nogen. Det kender det ikke noget til. Men man har dog indtryk, sanseindtryk, som giver den noget, der minder i hvert fald om angst, om forudanelse, om ubehag af en eller anden. Ja. Jo, men altså, det er rigtigt, og hvis man udsætter, altså hvis et menneske metodisk udsætter et dyr for en eller anden smertepåvirkning, så lærer dyret jo at foregribe, hvad der er i vente, hvis man gentager det flere gange. Man tænker også på, at de gennem meget stærke sanser er i stand til at fornemme, nu er der en fare, nu skal man passe på. Jo, jo. Og så er det jo instinktet, der er i brug. Ja, ja. Men altså, hvis nu man tager i betragtning, at dyrene, de overvejende lever i en tilstand, hvor de enten er byttedyr for hinanden, eller selv er rovdyr på jagt efter andre dyr, og i det hele taget udsat for efterstræbelse på den ene og den anden måde. De lever jo lige kolossalt farligt og ubeskyttet, og der er jo ikke noget socialkontor, de kan henvende sig på, eller noget, hvis det går galt. Og ikke desto mindre, så er dyret jo fuldstændig i balance med sig selv. Det har ikke brug for hverken valium eller noget som helst andet, til trods for, at det lever en så kritisk tilstand og tilværelse. Og det hænger jo sammen med, at det lever i nuet, og ikke gør sig nogen forestilling om, hvad der kan gå hen og hente det. Det tænker det ikke på. Det lever nuet, og det er tilstrækkeligt for det. Det, der karakteriserer dyret frem for planten, det er vel, at det bevæger sig. At det er først og fremmest, at det har fået fysisk sansedygtighed. Ja. En meget differentieret fysisk sansedygtighed. Det var det, vi startede med, ja. Ja. Men dernæst, at det har nået frem til at kunne bevæge sig ved egen kraft, altså flytte sig fra position til position, som et led i sine overlevelsesbestræbelser. Og det må man se som en direkte konsekvens af det, planten måtte ønske sig at kunne. At det har dyret opnået, både med hensyn til sansedygtighed og
til at kunne bevæge sig. Og der skal vi måske lige samle lytterne op, der er måske nogen, der er kommet ind i udsendelsen her, og sige, at vi er jo ved at gennemgå faktisk de fysiske, såvel som de åndelige verdener, og ud fra en evolution, altså at man starter, der er ikke noget, der starter, men man gør sin entré. Ja, man kan godt sige, at det starter, fordi den fysiske tilstand, hele den fysiske proces, den må man jo opfatte som en første proces, i bogstaveligste forstand. Ja. Fordi der er tale om opbygning af en helt ny organisk struktur, både sansemæssigt og skabemæssigt. Og i denne fosterproces, der tjener mineraltilstanden, plantetilstanden og dyretilstanden rollen som forskellige fosterstadier, som er karakteriseret ved ganske specifikke træk alle tre. Og for dyrets vedkommende, der gælder det altså dette, at det har opnået det, som egentlig var målet for Adam og Evas længsler, da de forsyndede sig, nemlig at kunne plukke af kunskabens træ på godt og ondt i fuld flor. Og for at kunne det, så må man have en fysisk sansudrustning til rådighed, for ellers kan man jo ikke opleve den fysiske verden, og det er den, det drejer sig om at kunne komme til at opleve. Ja. Man kan jo sige, at dyrene har en ret udpræget, ensartet opførsel. Der er nogle grundting, som egentlig er i deres liv, ikke? De er jo meget instinktstyrede. Ja. Det er de i høj grad. Og det mønster, det adfærdsmønster, som karakteriserer dyret, det er jo en opfyldelse af de overlevelsesforudsætninger, som dyret har specialiseret sig i sin overlevelseskamp. Og opbødet i planteriget. Og som planteriget er forstadiet til. Ja. Men altså, som først bliver virkelig aktuelt på dyreriget stadium, hvor dyret netop konkret kan følge med i, hvad der overgår det. Og hvis man så ser på, hvad de egentlig foretager sig, så er det jo noget... Ja, det er jo meget elementært. Ja. Det er jo det lille livs behov, kan man sige. Det er jo de helt elementære grundbehov. Og det er jo først og fremmest føde. Og så er det et sted at være, et territorium, og det hænger jo nøje sammen, fordi der er en sammenhæng mellem et territorium og så muligheden for at få føde. Og så er en mage og yngel. Altså det er at befordre artens videreførelse i tiden. Det er jo sådan set det, som er dyrets interesseområde. Det er det, der skal til for, at dets grundlæggende behov, de kan opfyldes. Her er det jo nok noget, der ringer en lille klokke hos os alle sammen jo. For vi kan jo ikke sige os fri for selv at være i dyreriget. Og vi ved da, at både rede mage, redebygning og afkom og føde, det er noget, der er så hos os af de basiske ubetingede ting. Absolut, ja. Det er helt klart, men ovenpå det har mennesket jo en meget stor overbygning af andre interesser. Det har mange mennesker da, og det udvikler mennesket naturligt der, hvor det bringer sig en situation, hvor der er overskud til at udvikle dem. Så længe et samfund fungerer som et mangelsamfund, altså hvor man må kæmpe hver eneste dag for de mest elementære fornødenheder, der vil der jo ikke være overskud til at udvikle sådanne interesser, som der egentlig ligger parat til at kunne blive dyrket. Men der hvor det er til stede, så kommer det spontant. Og det religiøse liv er jo et eksempel på det. Det er jo da næsten, det er faktisk et organisk behov hos mennesket. Men et behov, som bliver kædet sammen med lysten til det maleriske, ønsket om det udfoldelse i det magiske, det dekorative. Der er mange forskellige træk, der kobler sig på udfoldelsen af religiøsitet og opfyldelsen af det behov, det står for. Og sådan også det her udfoldelse kunstnerisk, vi kan jo se det på de her hulemalerier for eksempel, de har jo givetvis været led i en jagtmagi, som foruden at skulle tjene det formål at skaffe føden til veje, også har haft noget religiøst ved sig, noget kultisk, noget interessemæssigt, som kommer til udtryk i den skønhed, som præger disse tegninger. Den er helt klart udtryk for den nydelse, det har været for maleren at udtrykke sig selv, at projicere sine indre tanker og følelser ud i noget ydre, i noget fysisk. Og der kan man sige, der begynder jo det med, at man kan bruge sine evner til fordel for underholdning af andre og gøre sig gældende. Her starter og dermed er der høstet den første frugt af det, som er målet med hele denne fosterproces. Og få nogle helt nye evner. Få nogle helt nye evner i første omgang på det sansemæssige område, men med dem som grundlag, så også på det skabemæssige område, fordi man kan skabe ud fra de erfaringer, man har vundet. Vi kan jo egentlig tale om, at dyreriget er også lidt af os, og dermed er der en overgangsfase. Nu har en nuværende skribent vundet stor indpas ved at lave en trilogi af Hulebjørnens Klan og hvad det er, jeg følger. Ja,
Og det har jo vundet en vældig stor interesse for mennesker i det skønlitterære område, først og fremmest, at man ellers holder sig rimelig til det historiske, siger hun, at ligesom opleve, hvor starter vi fra at være umælende, næsten dyr, og går over til at have en begyndende intelligens. Altså ligesom om, at vi begyndte at interessere os for dyreriget, og så de første mennesker. Ja, og der kan man så spørge sig selv om hvad er årsagen til, at dyret får denne overgangsfase og begynder at ligne noget lidt andet? Altså bliver homo sapiens neandertalen kontra Cro-Magnon og så fremdeles, som er netop dette historiske billede af, at nu kommer der nye evner ind i billedet. Og man kan sige, det er jo begrundet i også nogle andre ting end bare lige en sult. Det er også begrundet i noget kredsløbsbetonet, ikke? Det er begrundet i tilsynekomsten af nogle organiske anlæg, som har været i svøb i planteriget, som er begyndt at folde sig ud i det rene dyrerige, og så kommer til en højere grad af udfoldelse i den væsensform, der afløser det rene dyrerige, og det er jo også selv som jordiske mennesker betragtet. Og der gælder det, at ligesom Martinus tegner et nøjagtigt signal af mange eller en nøjagtig definition af det, der skiller dyret fra planten, nemlig at det har fået udviklet et specifikt sanseapparat, der gør det muligt at overflytte dagsbevidstheden til den fysiske verden. Sådan tegner han også et præcist signal af det, der kendetegner mennesket til forskel fra dyret, og det er, som vi vist har været inde på i den tidligere udsendelse, dette, at mennesket bliver bevidst i sig selv, bliver bevidst i sit eget jeg, bliver bevidst i sig selv som et oplevende jeg, kontra en omverden af en eller anden art. Altså en adskillelse egentlig? En adskillelse, ja. Der sker en adskillelse mellem jeg og det. Og dermed også mellem jeg og du, som menneske bliver bevidst i. Eller som Østens folk siger, at dråben skiller sig ud fra havet. Ja, og den bliver bevidst i, at den er det, fordi allerede dyret har skilt sig ud fra havet. Men det gør sig da ikke klart. Det lever stadigvæk i organisk samklang med naturen. Og det reflekterer ikke på forskellen, altså det spekulerer ikke over forskellen på sig selv og naturen. Det lever i naturen som en del af naturen, og det hele erkendes simpelthen spontant som en helhed. Men mennesket, det skiller jo klart mellem sig selv og de andre. Og bliver opmærksom på den faktor inde i det selv, der er det centrale i oplevelsen, nemlig jeget. Og netop det at blive jeg-bevidst, det er det, der udmærker mennesket til forskel fra dyret. Og skal man så spørge, hvad der så er ansvarligt for, at det sker? Ja, det er jo en af de grundenergier, vi taler om. Den bærende grundenergi i dyreriget, det er jo den, Martinus kalder tyngdenergien. Som vi skal tale mere om i denne her udsendelse. Som vi jo skal tale noget mere om. Men den evne, som supplerer tyngdenergien i denne sammenhæng, for dyrets vedkommende, og som er med til at tegne det særlige vibrationsmønster, der kendetegner dyreriget, det er intelligensenergien. Hvis man ser på dyreriget, så består dyreriget jo af dyre organismer og alt, hvad der er i dem. Og ikke hverken mere eller mindre. Det er jo dyreriget. Ja. Og hvis man så ser på disse organismer og analyserer dem til bunds, så er det jo igen vibrerende kraftfelter i virkeligheden. Det er jo igen disse bitte små partikler, som vi også har i planteriget, og så alt det tomrum, der er imellem dem. Men her vibrerer og svinger disse partikler i et andet mønster end for plantevæsens vedkommende. Og resultatet af det, det er en anden slags materie, en anden slags livsenheder, en anden slags organismer, nemlig dyrenes organismer. Og hvis man undersøgte disse vibrationsmønstre med intuitionen, så vil man se, at forskellen på dem, der gælder for dyreriget, og dem, der gælder for planteriget, det er simpelthen, at i dyreriget er disse syv grundenergier indbyrdes kombineret i et andet forhold, end der gælder for planteriets vedkommende. Det er et andet mønster, de svinger i. Og resultatet er, at væsenerne de fremtræder på en anden måde med andre evner, med helt specifikt og veldefinerede andre egenskaber, end der gælder for planten. Og det er intelligensen, der er ansvarlig for, at man når frem til at kunne distinguere, som det hedder, altså skelne imellem sit eget jeg og så resten af verden. Og der begynder vi så at tone frem. Der begynder netop mennesket at tone frem. Hvis vi lige skal konkludere over for eventuelt lyttere, som ikke har været med, så må vi sige, at vi gennemgik sidste gang planteriget, og dermed også instinktenergien, som var den bærende. Og nu er der altså tyngdenergien, og vi begynder allerede nu at få føling med intelligensenergien så småt her i vores samtale, fordi den er nødvendig. Den er jo ansvarlig for det menneskelige præs til synekomst. Netop. Det er den, der er mere end noget andet ansvarlig for, at mennesket begynder at blive til noget andet end et rent dyr.
Men tyngdeenergien, som er den, der er karakteristisk for dyrerigets... Ja, generelt. Generelt set, ja. Man kan sige, at det er den flaske, man tager ned og kommer mest af i blandingen. Ja, akkurat. Lige netop i dyreriget. Der akkurat. Er også et stink af dit og et stink af dat. Netop, ja. Den skal vi høre lidt nærmere om i resten af udsendelsen. Fra dyrene til os, men jo via de første forenklede stadier af bevidsthed. Og det er vel naturmenneskestadiet, som vi var en lille smule inde på i sidste udsendelse, hvor vi langsomt skaber en forandring fra hen imod det, som nu er os. Og der må man jo nok sige, at hvis vi ser på det, som sker lige nu, så er det jo voldsomt for naturmenneskene, men ellers har der jo været en vis ro og fred for naturmenneskene igennem mange århundreder for. Hvordan karakteriserer man de første stadier af de nye strukturer for disse naturmennesker hen imod en civilisationspræg, en intelligenspræg og en start? Ja, jeg ved ikke, hvis jeg forstår spørgsmålet rigtigt, så er der altså overgangen fra det at leve en ren naturmennesketilværelse, så til at blive civilisationsmenneske. Ja, hvad er det for nogle betragtninger og begyndende evner og energier, der begynder at gøre sig, skal vi sige, bemærket og lægger grund for det? Første omgang er det jo evner, og vel også noget sult, som begynder at drive væsenet videre. Det er klart, der er mange forskellige forhold, der gør sig gældende. Først og fremmest jo dette, at mennesket som et væsen, der er i stand til ikke alene som dyret at kunne opleve den fysiske verden helt konkret, men også er i stand til at kunne tænke over den, tænke over sin egen situation, sine egne livsvilkår, der jo er barske og hårde, mindst lige så hårde for mennesket som for dyret. Det er jo klart, at mennesket i den tilstand, det ønsker at udvikle muligheder og evner til at beskytte sig, så meget som det overhovedet kan lade sig gøre. I virkeligheden er det jo en videreførelse af de ønsker, der ligger gemt i dyret, ja allerede i planten. Men mennesket med sin voksende intelligens er jo et væsen, som i meget højere grad er i stand til at opfylde disse ønsker for sig selv, end dyret er det. Og det er jo sammen med, at det kan bruge denne intelligens til fordel for dette at tænke. Og det vil blandt andet sige, at dette at forbinde årsag og virkning på en måde, der er afgørende for dets egen evne til at skabe forholdsregler over for forhold og vilkår, det lever under. Prøv at give et eksempel. Ja, altså det er noget så elementært som at tage tøj på kroppen, at skaffe sig redskaber, at benytte ilden, kunne tænde ilden selv, skabe huse og alle mulige, alle de ting, som jo adskiller mennesker fra dyret ved det, at det kan udvikle en redskabskultur, og det kan udvikle mange forskellige teknikker og teknologier til at sikre sin overlevelseskamp. Når nogen vil måske spørge, hvor kommer det så fra? Jamen, det er jo en naturlig konsekvens af de udfordringer, mennesket står overfor, når man sammenholder det med, at mennesket i forskel til forskel fra dyret har et potentiale af intelligens at sætte ind på de udfordringer, som dyret ikke har. Og dette potentiale af intelligens, det bruges jo simpelthen til at finde ud af, hvordan kan man etablere nogle forholdsregler over for f.eks. kugler, fjender, dyrs efterstræbelser, også det er selv at få fat i de dyr, man skal leve af osv. osv. Det er jo ganske naturlige udfordringer til selvoprettelsesdriften, som intelligensen nu tager sig af at besvare i stadig voksende grad. Fordi intelligensen, det er jo det, der kendetegner mennesker på dyret, det er jo ikke mindst, at intelligensen begynder at gøre sig gældende på en ret markant måde. Og den bruges jo først og fremmest i selvopholdelsesdriftens tjeneste. Og det vil sige til fordel for det at effektivisere selviskhed maksimalt. Det må man sige rent ud. Ja, det er nok store problemer. Og det kan jo gå hen og blive et stort problem, men man må jo gøre sig klart, at det er jo helt legitimt, at dyret er selvisk. Fordi det har ikke andre muligheder. Det bliver simpelthen igennem forstadierne som plante opdraget til at indse, at det har kun sig selv at stole på. Ja. Og det indebærer jo, at selviskhed det udvikles som en ganske naturlig og legitim overlevelseskvalitet. Så det kan man ikke bebrejde, hverken dyret og heller ikke mennesket senere hen. Man kan ikke bebrejde os, at vi er selviske, fordi det er millionårig indoktrinering og erfaring, der ligger til grund for det. Det er banket ind i os, at vi er nødt til at stole på os selv og regne med os selv, først og fremmest. Og så kan vi måske en lille smule håbe på gruppens eller gruppladsens eller
nærstående familiemedlemmer solidaritet, men vi kan ikke være sikre på den. Og slet ikke i starten. Og slet ikke i starten, ja. Så på den måde så medfører intelligensen udviklingen af forskellige adfærdsformer og forskellige måder at takle kontakten med naturen på, som er helt specielt for mennesket. Men det sker jo stadigvæk i selvopholdelsesdriftens tjeneste. Det sker stadigvæk for at effektivisere selviskhedens succes så meget som muligt. Vi skal jo så i særdeleshed i de kommende udsendelser tale lidt om det problem, der så opstår, når samvittigheden indtræder og pludselig skaber grobund for en tvivl omkring rigtigheden af selviskheden. Men vi kan jo sige, at den ting, som intelligensen jo blandt andet har været medvirkende til, og helt frem til i dag jo stadig er det, er jo egentlig, bunder vel egentlig ud i vores redebygning, vores føde, interesse, territorial krav osv., og fører os frem til i dag. Ja. Netop som et signalement, at vi virkelig er i dyreriget. Ja. Ja. Og der kan der vel også ses en langsigtet affære fra dyreriget frem til nu. Vi står jo stadigvæk med benet i dyreriget. Ja, i høj grad. Og vi har de samme problemer som dyrene den dag i dag, men det vil dog sige, at efter at teknologien er kommet ind i billedet, så begynder dette billede at ændre sig på en meget afgørende måde. Fordi inden teknologien, der var mennesket overladt til at klare problemerne i praksis på samme måde, som dyrene kan det. Med sine hænder, med de muligheder, der umiddelbart var til rådighed for det. En primitiv redskabskultur kunne det udvikle. Det kunne udvikle noget at bo i, det kunne få magt over ilden osv. Men selve det at skaffe sig det mest fornødne, nemlig føde, til først og fremmest sig selv og dernæst familien, det har været at forblive og er forblevet det alt overvejende problem. Og så længe dette problem ikke er løst på anden måde, end det sker inden for jæger og samlerkulturer, så lever de på de samme præmisser, som dyrene gør. Og det er mangelsamfundet. Og sådan et mangelsamfund, de har ikke særlig meget overskud til at klare andet og mere end lige dagen af vejen. På den måde der. Men efterhånden som denne udfordring til intelligensen, den fortsætter med at gøre sig gældende, så vil de mest succesrige af de individer og familier og grupper og så videre, som lever under disse forhold, de vil begynde at vise en mere og mere overlegen måde at klare tingene på. Og et meget markant stadium i denne proces, det er jo der, hvor landbruget begynder at komme ind i billedet. Fordi landbruget, det er, at man kan begynde at dyrke jorden, og derved kan man have føden på et sted, man kan udpege på forhånd og vide, hvor den er henne, og have nogenlunde sikkerhed for, at den er til rådighed. I det øjeblik, man har det, og så supplerer det med det, man er dygtig til i forvejen, altså jagt og fiskeri osv., ja, så har man skiftet fra at være et regulært mangelsamfund til at kunne være et samfund, der er nogenlunde i balance med sine behov, kontra det, der er til at tilfredsstille dem. Og man kan måske endda begynde at skabe nogle små overskud, for det er nemlig det drejer sig om. Det er at nå frem til at takle først og fremmest fødeproblemet så overlegent, at der virkelig bliver overskud. Overskud på den måde, at der ligefrem er mennesker, der kan tages ud af den produktion, der består i at skaffe føden og sættes til nogle helt andre ting. Og det kan jo så, det er jo det, der så danner grundlag for højere redskabskultur, for forskellige former for kulturudfoldelser, der er helt eksklusive, som det at udfolde sig som kunstner på en eller anden måde. Det er jo ganske eksklusivt, fordi det er jo ikke strengt nødvendigt for, at man kan overleve og skaffe sig det mest fornødende. Men når mennesket overhovedet finder på og benytte dette overskud på denne måde, så er det fordi, at det frembyder nogle nye muligheder for at få intelligensen for eksempel engageret, men også følelseslivet, også det religiøse instinkt, engageret på nye måder, der giver anledning til følelsen af tryghed, følelsen af sikkerhed, følelsen af eget værd, simpelthen følelsen af, at der sker den fornyelse i livsoplevelsen, som sådan set er pointen i det hele, er drivkraften bag det hele. Det leder os jo også hen til en forvandling på det åndelige religiøse område, som jo pludselig nu træder ind igen i, skal vi sige, vores dagsbevidsthed, efter at have været på et rent instinkt bundet plan i planteriget og begyndelsen af dyreriget også. Netop beskrivelsen af den religiøse trosinstinkt er vel også en af Martinus' fortjenester, som burde tages frem, netop når vi nu kommer til det her i rundgangen i det evige verdensalt.
Ja, altså du tænker på det, at mennesker begynder at gøre sig forestillinger om gudsbegrebet, begynder at ville have en idé om, hvad der ligger i dette gudsbegreb. Som det nu er kommet væk fra. Som det jo egentlig er kommet væk fra, ja. Akkurat. Og det, at mennesker begynder at gøre sig forestillinger om det, og udvikler ritualer og kultiske traditioner og sådan noget, det er jo et nyt udtryk for, at mennesket er blevet bevidst i sig selv og bevidst i sit forhold til omverdenen. Og hvor det jo via det religiøse instinkt gælder, at omverdenen den opfattes jo som noget, der er knyttet til det guddommelige på en eller anden måde. Enten i form af natur og ånder, der repræsenterer guder eller det guddommelige. Eller ved senere hen, at Gud simpelthen er et væsen, der gennemtrænger det hele. Og er til stede i det hele. Ja, panteisme og den slags ting. Mm. Det er udtryk for, at mennesket via sin intelligens gerne vil begynde at have en klar forståelse af, hvad der ligger i dette gudsbegreb. Og det er jo på den anden side så samtidig også et udtryk for, at mennesket begynder at afsløre en længsel efter at vende tilbage til det paradis, det faktisk kommer fra. For det, at det begynder at udfolde sig religiøst, og ikke mindst netop dette, at det lægger meget energi i at udfolde sig religiøst. Ja, faktisk gælder det jo for naturfolk, at dagligdagen og det religiøse, det går jo hånd i hånd og går op i en højere enhed. Der tages jo varsler alt muligt i forbindelse med netop det at overleve. Så det religiøse og dagligdagens overlevelseskamp, det går op i en højere enhed. Så bliver forestillingerne efterhånden lidt mere komplekse? De bliver jo langsomt mere og mere avancerede, og det kan der være forskellige grunde til. Det kan dels skyldes, at der i den enkelte stamme eller boplads, eller hvad det nu kan være, er mennesker, der er begavet med det, Martinus kalder lavpsykiske evner, altså klærvoyante evner og klærvoyante evner, altså ekstraordinære evner, som giver dem et vist indblik i den åndelige virkelighed. Og, det er medicinmanden, det er shamanen. Ja, det er shamanen og medicinmanden og åndemanden og så videre. Og med det som grundlag, så kan man jo begynde at udstyre gudsbegrebet med nogle ganske bestemte attributter og knytte nogle ganske bestemte forestillinger til det. Og i det hele taget udvikle et artikuleret religiøst liv. Man kan sågar starte verdensreligioner, som etablerer et sådan billede. Ja, det er klart. Det er jo det samme, bare i en større skala. Ja, det må du nok lige uddybe lidt. Verdensreligionen? Ja, at det er det samme. Nå, jamen altså, det er jo en tilfredsstillelse af det religiøse instinkt, båret af dels følelser og dels intelligens, der giver sig udtryk i alle former for religiøs adfærd. Hvad enten det er stammereligion, eller det er verdensreligion, man taler om, så går det jo på, at det guddommelige det identificeres med nogle ganske bestemte tanker eller forestillinger, nogle ganske bestemte begreber, og dem dyrker man så i ærbødighed og respekt og under overholdelse af nogle ganske bestemte spilleregler, altså det man kan kalde morallove. Fordi det er jo det, der kommer ud af naturmenneskets forhold til allerede det guddommelige i form af ånder i naturen. Det er jo, at man i sit forsøg på at holde sig på god fod ved disse ånder, underkaster sig selv nogle ganske bestemte normer for adfærd, der har til formål at overbevise det guddommelige om, at man respekterer det guddommelige, at man vil leve i overensstemmelse med det, man forestiller sig, er det guddommeliges ønsker, osv. osv. Og ud af det udvikler der sig langsomt en etik, en morallære, som et spin-off, en tillægsgevinst til det religiøse liv i øvrigt. Og så er den åndelige evolution faktisk begyndt igen. Den er virkelig begyndt, ja. Det der, at væsenet oplever, at det er individuelt, at det er et jeg, og den oplæring, det har fået gennem dyreriget til hver sig selv nærmest og selvbeskeden, den fører vi jo med ind i det menneske, som vi kalder civilisationsmenneske, som vi ved. Og vi ved jo også alle sammen, at det er intelligensen, der forstærker oplevelsen og udtrykket af denne selviskhed. Og det gør den jo på mange sære måder. Det kan man vist ikke løbe fra, vel? Det kan man jo bestemt ikke løbe fra. Nej, lad os prøve at få en belysning af, hvordan Martinus, som jo gjorde meget ud af at fortælle os det her, ikke? Gjorde han ikke det? Jo, det vendte han jo meget tit tilbage til, for ligesom at tegne et signalement af den situation, mennesket befandt sig i. I det han jo mente, at det var nødvendigt for mennesket at komme til forståelse af sig selv og sin baggrund,
for, at det dels kunne forlige sig med sig selv, som det selviske væsen det var, og som jo for masser af menneskers vedkommende lever i daglig konflikt med det problem, som jo også Paulus kan udtrykke for, at det gode jeg vil, det gør jeg ikke, mens det onde jeg ikke vil, det gør jeg. Der er masser af mennesker, der er fanget ind i den konflikt på et eller andet niveau, mere eller mindre alvorligt, og mere eller mindre noget, der mere eller mindre dominerer dets hverdag. Og under alle omstændigheder, så er vi jo alle sammen engageret i selve problemet. Fordi uanset hvor dygtige vi er blevet til, ved hjælp af intelligensen at effektivisere vores selviskhed til fordel for det at klare frisag i overlevelseskampen, så viser det sig jo trods alt gang på gang, at det er ikke tilstrækkeligt til virkelig at skabe stabilitet og lykke, at skabe den tryghed og sikkerhed, som man egentlig længes efter, som er det afgørende. Det lykkes ikke, og derfor så må mennesket jo drive sig, altså et menneske bliver drevet frem til at stille sig selv det spørgsmål, jamen hvad skal der så til, hvad skal man så gøre for at klare det? Og her må man jo stadigvæk huske på, at mennesket det er jo et højt udviklet dyr, dybest set, som igennem årmillioner er blevet belært om, at kun ved at dræbe andre har man selv mulighed for at overleve. Kun ved at forsvare sig kompromisløst mod andres efterstræbelse har man en mulighed for at overleve, og således fremdeles. Det er jo en voldsomt dyrekøbt erfaring, som vi jo ikke har nogen som helst mulighed for, og ikke kan tillade os i virkeligheden at smide over bord ved den første og den bedste lejlighed. Og hvorfor skulle vi også gøre det? Det er vigtigt, at man kommer til at forstå, at denne selviskhed, som vi ikke desto mindre kæmper med, at den er legitim at have, men den er ikke desto mindre samtidig uheldig. Og det er den jo blandt andet, fordi ved at blive koblet sammen med intelligensen, og dermed blive koblet sammen med alt det, som intelligensen er i stand til at frembringe gennem menneskets vekselvirkning med den omgivende verden i form af redskaber, ikke mindst i form af våben, og nu i dag i form af utroligt effektive våben, der jo formelt har til opgave at videreføre de traditioner, som er gældende tilbage i dyreriget, nemlig at man skal være så stærk som muligt, man skal kunne forsvare sig så effektivt som muligt, og man skal være så overlegen over for dem, man har brug for at nedlægge for at få succes for sig selv som muligt. Disse våben er jo efterhånden blevet af sådan kaliber, af en sådan størrelsesorden, af en sådan effektivitet, at fra at de kunne retfærdiggøres af selvopholdelsesdriften, der ligger til grund for deres skabelse, så må den selv samme selvopholdelsesdrift i dag tilskynde os til at skrotte dem, ikke at bruge dem. Simpelthen fordi de er blevet så overdimensionerede, at de simpelthen er selvmorderiske. Og det er jo klart, at det kan ikke være selvopholdelsesdriftens interesse at bringe våben til udfoldelse, der er selvmorderiske. Og her mindes jeg især at have hørt, at hvis der er nogen, der ligesom vendte den på hovedet, ja, vi kan jo selvfølgelig tale om Kristus og masser af andre, men Martinus gjorde det på en herlig måde, i det han jo angreb vores forsvar. Han sagde jo altid, at forsvar var et af de største af vores problemer. At det, at vi ønsker at forsvare os. Og det er jo så at tage hele den smør, du nu er kommet med, hvor du nu har legitimeret vores dybeste selviskhed, og så vende den på hovedet og sige, ja, legitimer den, men den er uhensigtsmæssig. For det var vel et udtryk, han tit gik i gang med, netop forsvaret. Den er jo uhensigtsmæssig, hvis man ser på sagen i hele dens kosmologiske dybde og hele dens kosmologiske perspektiv. Det er den ud fra den betragtning, at alle levende væsener de er underkastet en ganske bestemt naturlov, nemlig loven for årsag og virkning, der også virker på den måde, at mennesket det kommer til at opleve virkningerne af de handlinger, det udfører eller udretter, udsender imod andre væsener. Alt hvad et menneske gør imod andre, det vil det før eller siden komme til at opleve på sig selv. Og når det er tilfældet, så er det klart, at enhver form for selvisk og dræbende adfærd, uanset i hvor høj grad den kan retfærdiggøres af den øjeblikkelige situation, af de øjeblikkelige forhold og vilkår, alt hvad der ud fra selvopholdelsesdriftens normer taler for at retfærdiggøre den, så kan det ikke... Det kan ikke ændres, faktisk. Nej, men det ændrer ikke noget ved det faktum, at vi samtidig må gøre regning på at opleve virkningerne af det, vi gør på os selv. Altså også selvom det er legitimt, at vi er selviske, så bliver vi mødt af selviskhed på en måde, der har en virkning på os, der er nøjagtigt den samme, som vores egen selviskhed har på dem. Den går ud over. Karma
årsager virkningsloven. Ja, ja, og det skal vi vist komme tilbage til. Som du sover, så høster den. Ja, vi kan godt, nå, okay. Vi kan godt tage den. Altså sådan som man sover, sådan høster man. Og der er det jo, at hvis man tager reinkarnationen i betragtningen, så får denne naturlov, den får jo et meget større perspektiv, den får jo en meget større konsekvens og relevans, end vi i øjeblikket tilskriver den, fordi alle kristne har jo hørt dette ord fra Paulus, at sådan som et menneske sår, skal der også høste. Men man har jo samtidig henvist til, at der er der masser af mennesker, der har gjort ting og sager, som de aldrig kom til at høste virkningerne af. Og så har man jo troet, at det var en overdrivelse fra Paulus' side. Men hvis man tager kosmologien i betragtning, reinkarnation og skæbne lov, som det drejer sig om, så vil man se, at den gælder på længere sigt. Fordi hvad der ikke når en i det liv, hvor man har udløst tingene, det vil nå en i et senere liv. Med sikkerhed. Indtil man har lært det af lektien, som er hensigten. Nemlig at tage afstand fra at opføre sig selv i enhver situation. Det er klart, og det er jo helt indlysende med en situation som den, vi har i golfen i øjeblikket, at det har også sin pris at indlade sig på en sådan modsat filosofi, på sådan en modsat etik og tankegang. Kristus var jo fortaler for den fuldstændig kompromisløst, og han brugte jo sig selv som indsats for at bevise, at han mente det alvorligt. Ikke? For han kunne jo sagtens, hvis han havde ville det, beskytte sig og forsvare sig særdeles effektivt. Han kunne have startet den helt store borgerkrig. Ja, det kunne han jo også. Ja. Men altså, han var jo i virkeligheden besiddelse af, det kan vi allerede se, det er af hans mange helbredelser og hans evne til at forvandle vand til vin og så videre. Hvis man tager disse beretninger alvorligt, så er man selvfølgelig ikke pligt til, men hvis man gør det, så kan man se, at han har haft et herredømme over naturens kræfter og love, som rækker betydeligt ud over, hvad samtiden var i stand til. Og dem kunne han naturligvis også have brugt i defensivt eller offensivt øje med, hvis han havde villet det. Men han tænkte på en helt anden måde. Han ville føre et bevis for, hvordan det rigtige menneske det handler, når det mødes af de provokationer, som vi alle sammen kommer ud for mere eller mindre i løbet af livet. Yeah. Nemlig at vende den anden kendt til, at tilgive dem, der hader forfølger en, og gå i forbøn for dem oven i købet. Og dermed dementerer han med sin egen væremåde gyldigheden af det, som selvopholdelsesdriftens logik normalt tilsiger os som fornuftigt i hverdagen. Og når Kristus han kunne betragte sig selv som kompetent gesandt for en sådan højere moral, så var det fordi han havde en dyb indsigt i netop skæbneloven, i menneskets evighedsnatur, i dets tilknytning til reinkarnationen, og den sammenhæng, der er mellem reinkarnation og skæbnedannelse. I og med, at han havde kendskab til det, så var han jo også i stand til at se, at hvis mennesket virkelig vil skabe tryghed og lykke for sig selv, så kan det kun lade sig gøre ved, at det afstår fra at opføre sig selv over for andre, men tværtimod arbejder på at skabe tryghed og lykke for andre. Og dermed har vi jo netop et eksempel på, at en viden om den måde, verden fungerer på, den måde naturkræfterne og lovene fungerer på, set i et større perspektiv end et livs perspektivet, det gør det til en videnskabelig, korrekt handling at forholde sig uselvisk. At afstå fra at virkelig gøre selviskhed, at afstå fra at leve op til selvopholdsdriftens traditionelle krav. Det er videnskabeligt korrekt, fordi selvom det har en omkostning i første omgang, så er det på den måde, man vikler sig ud af hele det karma-regnskab, hele det skæbne-regnskab, der skriver sig fra alle de gange, man har forsøgt at klare frisag i kampen på tilværelsen, ved at være dræbende, ved at være selvisk, ved at bare tænke på sig selv osv., sådan som det var helt typisk for os. Og hvis man skal henføre nådegaven her, så er det jo en lidt anden type nådegave, vi taler om, end den etablerede kirke taler om. Nemlig nådegaven, der hedder, at det er selvudvikling, altså at vikle sig ud af tingene på en lidt anden måde end... Ja. Og der hvor det der nådesbegreb så alligevel kan komme ind i billedet som en faktor, man må tage i betragtning, det er jo dette, at hensigten med skæbneloven, der jo siger, at man skal høste sådan, som man sår, det er ikke at være et strafferedskab, men derimod at være et pædagogisk redskab. Fordi der gælder nemlig det forhold, hævder Montanus, at efterhånden som det enkelte menneske lærer af de erfaringer, det har gjort, og på forskellige måder kommer i besiddelse af evnen til at afstå fra at handle på samme måde, som det har gjort tidligere. Afstå fra at svare på øje for øje, efter recepten øje for øje og tand for tand, men er i stand til på den ene eller den anden måde at vende den anden kind til.
så vil der komme en situation, der består i, at en meget stor del af det skæbne regnskab, der ikke er kommet til indfrielse endnu, det man som har til gode, det som ikke er nået at fuldbyrde sig endnu, det vil faktisk blive neutraliseret. Vi har alle sammen mange flere skæbneposter, der ikke er indfriet, end der er brug for at få indfriet, for at vi kan lære det, som egentlig er meningen med det, nemlig at nå frem til den naturlige uselviskhed. En uselviskhed, der er lige så naturlig for os, som selviskheden er naturlig for os i dag. Og den dag det stadium er nået, så er der ikke brug for resten af de negative skæbnepåvirkninger, som man stadigvæk kan have til gode. Og et så eksempel måske Hitler? Ja, han er jo et meget godt eksempel, fordi han er jo den direkte årsag til, at millioner af mennesker er blevet ombragt under forfærdelige forhold. Vi kan bare tage de stakkels jøder med 6 millioner jøder. Men det er jo klart, at hvis Hitler personligt skulle zone hver eneste af de drab, han her er den yderste årsag til, ja, så ville han jo praktisk taget aldrig nogensinde blive færdig med det skæbneregnskab. Det ville jo være... Så derfor skal han belæres i han den skal, grad, som han har brug for? Som han har brug for, ja. Og når det stadie var nået, hvor han ikke har brug for mere, ja, så vil resten blive ham tilgivet efter samme princip, som man lærer om det med nåden. Men det er ikke en nåde, han får, fordi han angrer den øjeblikkelige handling, for eksempel, eller fordi Gud forundt er ham, eller noget i den retning. Det er simpelthen en nåde, der kommer i stand, fordi han har lært sin lektie så godt, at han ikke på nogen som helst vilkår kunne finde på at gøre det samme igen. Det, der vil være sværest for os alle sammen ved skæbneloven, det er jo den, hvem er redskab for hvem, og hvordan hænger det hele sammen, og hvem fører det store bogholderi. Og netop en så delikat sag som Hitler og alle de problemstillinger, der var der, det kan jo stille spørgsmålet op. Hvad er det egentlig, den enkelte oplever? Ja, tænker du nu på Hitler eller på... Ja, for den sags skyld. Ud over. Ja, for den sags skyld begge. Vi har hørt lidt om Hitler nu, hvad det egentlig var, han oplever. Ja, jo, altså det man kan lige tage i betragtning, det er jo, at mange kan føle, at det er, selvom det, man godt kan se fornuften i, at der ikke er grund til at belære et menneske længere, end når det, til de har lært lektien, så kan man måske alligevel føle, at det er voldsomt uretfærdigt, at Hitler, der har været årsag til så mange menneskers lidelse, at han så ikke desto mindre slipper så billigt, som det synes at være. Men der må man gøre sig klart, at Hitler han kommer aldeles ikke til at slippe billigt. Den skæbne, han har skabt for sig selv gennem de handlinger, som vi her er kendt med, den skal man ikke ønske sig for nogen som helst pris, fordi det vil være en skæbne under de forfærdeligste forhold, der kan lade sig etablere på det fysiske plan i flere liv efter hinanden. Mens det, han har givet anledning til, det er jo præsentationen af et skæbneregnskab, af et skæbneregnskab for hvert af de mennesker, som det er gået ud over. Vi har jo alle sammen i virkeligheden et alvorligt skæbneregnskab. Og det, som der er tale om for Hitlers vedkommende, det er, at han har vist sig egnet til at kunne fungere som et redskab i skæbnedannelsens tjeneste, for i skæbne lovens tjeneste for de mennesker, det er gået ud over. For alle disse mennesker gælder det nemlig, som Paulus sagde det, at sådan som man sår, kommer man også til at høste. Og det, som de har høstet, det er, hvor forfærdeligt det end kan synes, ikke andet end hvad de selv har sået på forskellige måder. Og selvom det høstes i en anden form, end det oprindeligt er blevet sået, ja, så ændrer det ikke noget ved den kendsgerning, at i princippet så forholder det sig sådan. Og det Hitler har været, det er simpelthen et skæbnens redskab til udløsningen af det, som det skulle høstes af hver især. Nu er det tit sådan, at når man taler om skæbnemønster og i det hele taget karmaloven, så tales der jo alt for ofte om det negative. Ja, men sandheden er jo, at den har en anden side, denne skæbnelov. Ja, vist. Og det ligger jo i sagen, altså det ligger jo allerede i selve... Paulus' måde at formulere den på, at det som en menneske sår, kommer det også til at høste. Det afhænger jo altså af, hvad vi sår. Og set ud fra den betragtning, så er det jo netop en videnskabelig sandhed fra Kristus side, at man skal tilgive sine fjender, eller som Martinus siger, det udslet begrebet fjender din bevidsthed, ikke? At man skal vende den anden kendt til, når man bliver slået, og give kappen, hvis man fornærmer gjort den, osv. osv. Altså hele den uselviske væremåde, den er det nødvendige at praktisere, for at man kan sige om sig selv, nu har jeg sået noget, som hvis skæbneloven er korrekt, vil indebære, at jeg kommer en dag til at høste resultatet af det i samme ånd.
Og det er da klart, at hvis skæbneloven gælder, så må det være i alles interesse, at man begynder at interessere sig noget mere for, hvad det egentlig er, man går og sover til hverdagen. Det må være helt indlysende. Og måske i virkeligheden den største omvæltning i livet. For så vidt, ja. For så vidt, ja. For det er klart, at man vil jo komme i en voldsom konflikt mellem på den ene side at indse logikken i dette her, og så på den anden side er man stadigvæk fastholdt i den gamle selvholdelsesdriftslogik, der jo siger, at kun det, man tager selv for, kan man være sikker på at få, og kun ved at sørge for sig selv, er man sikker på at beskytte sig selv og sikre sine egne interesser osv. Det er klart, for det andet er så dybt indgroet i os, og der kan jeg nævne tusinder af eksempler på, hvor man næsten ikke kan se nogen som helst anden mulighed. Og der er under tiden også tilfælde, hvor der ikke er nogen anden mulighed, medmindre man vil betale prisen her og nu for det at manifestere uselviskhed. For det kan godt være ensbetydende med, at man må enten dø eller udsættes for alvorlig overlast eller noget i den retning. Men indleder man sig på det, så er det samtidig udtryk for, at man begynder at vende den anden kendt til på en sådan måde, at der er tale om en meget accelereret afvikling af det personlige skæbneregnskab. Fordi man begynder nemlig ikke i praksis at vende den anden kendt til, eller gøre nogen som helst af de ting, før man inde i sig selv virkelig har indset det fornuftige i det. Det gør man ikke. Det skal selvopholdelsesdriften nok sørge for. Og derfor så gælder det, at når et menneske for alvor begynder at praktisere den slags ting, så er det et tegn på, at det nærmer sig en erfaringstærskel, der er helt afgørende for det næste kvantespring, det næste udviklingsmæssige kvantespring, som kommer i betragtning, nemlig springet frem til det rigtige menneskes tilstand. I dyreriget, som er skabt af ønsket om at reinkarnere ind i den fysiske materie, så er der også noget stof. Der er noget, der skal danne selve riget. Og så er vi over i præsentationen af den anden af vores grundenergier, nemlig tyngdenergien. Ja. Hvis vi skal se nærmere på den, hvad kan vi så sige om den, som skal vi sige karakteristika for, hvordan den udtrykker sig, eller rettere, hvordan at vi kan bruge den, for det er jo egentlig det, der sker. Vi mennesker og hele universet bruger den, den er til rådighed for os. Ja, det er jo tilfældet. Og det, der først og fremmest udmærker tyngdeenergien, det er en ekspansiv tendens, altså en tendens til udvidelse. Og det indebærer, at tyngdeenergien, den er den komponent i al energi, som gør det muligt for energien at stå til rådighed for det at lave arbejde. Det er tyngdenergiens tilstedeværelse i det, vi kalder energi til hverdag, der gør, at denne energi kan bruges til at udføre arbejde med. Og det er jo den definition, videnskaben giver energien. De siger jo, at energi, det er evnen til at udføre arbejde. Og al arbejde i den fysiske verden, det består jo i at flytte noget, altså i at udføre bevægelse. Ja. Så man kan sige, at det, der er tyngdeenergiens fingeraftryk nummer et, det er en evne til at udføre bevægelse, at fremme bevægelse. Det er en bevægelsesfremmende faktor. Ja. Så overalt, hvor vi ser bevægelse i den fysiske verden, der er vi vidne til tyngdeenergiens fingeraftryk nummer et. Og hvis vi ser på dyreriget, så ser vi der organismer, som repræsenterer en udpræget koncentration af bevægelse, fordi netop dyrerigets organismer, det er de mest kompakte. Vi kan for eksempel tænke på kæmpeøjlerne i fortiden. Det er jo indbegrebet af kæmpe organismer, altså kæmpe materieansamlinger. Der er individet indviklet i materie så meget, som det overhovedet kan. Tons tunge organismer, og det er meget koncentreret materie. Og netop tyngdenergien er ansvarlig for den side af alt stof, som man kalder masse. Og det er så dermed også tyngdenergien, der danner grundlag for, at den fysiske virkelighed og den fysiske materie er så tung at danse med, er et tungt anlæggende. Og vel også det, at man kan opfatte vægt og... Jamen det er jo en konsekvens af det, fordi det er den koncentrerede tilstedeværelse af tyngdenergi, der giver anledning til en meget tæt masse. Og hvor der er tæt masse, der er der også gravitationskræfter, altså tyngdekræfter. Så der er nøje sammenhæng mellem tyngdenergien og tyngdekræften. Tyngdekraften, som vi kender til hverdag, og som viser sig ved, at ting falder til jorden, det er i virkeligheden en virkning af tyngdenergien. Tyngdenergien danner grundlag for tyngdekraften. Men samtidig siger Martinus også, at tyngdekraften kan, sådan, hvis vi ser på det rent livsbetonet, ja, psykologisk. Så er det også noget andet, ikke? Ja, det er udtryk for vilje. Ja.
Men vilje viser sig jo på det fysiske plan som evne til at bevæge ting på en bestemt måde. Og så er vi nede i energien igen. Og så er vi tilbage i energien igen. Fordi uden tydelig energi, så vil alt være stillestand. Så vil man ikke være i stand til at bevæge noget som helst. Nu sagde du eksplosion, ekspansion. Ekspansion, ja. Prøv at give nogle flere eksempler. Ja, altså, i og med, at det er en ekspansiv energi, men der vil jeg nok sige, for at virkelig få forståelse af de muligheder, der ligger i det, så er man jo nødt til at tage en anden grundenergi i betragtning også, og det er jo følelsesenergien, den skal vi tale om senere. Så jeg tror, vi skal nøjes med at sige her, at det, der er tyngdenergiens fingeraftryk nummer et, det er, at det er en bevægelsesfremmende faktor. Og det giver anledning til, at, som jeg sagde før, at alt, hvad vi kender som bevægelse, eller ser som bevægelse, det er en konfrontation med tyngdenergien. Og ved siden af de bevægelser, vi uden videre kan identificere som bevægelser, for eksempel når vi går hen ad gaden, eller geværkugles bevægelse i luften og den slags ting, så er sådan noget som varme også udtryk for tyngdenergi. Altså ild? Ja, ild. Fordi varme, det er i virkeligheden udtryk for, at stoffet bevæger sig hurtigere, altså nede i mikrokosmos bevæger stoffet sig hurtigere. Jo varmere det er, jo hurtigere bevæger det. Og dermed viser det, at jo mere tyngdenergi der er til stede, jo større temperatur støder vi på. Og dermed er for eksempel solen også en utrolig koncentration af tyngdenergi. Vi kan vel også, hvis vi kigger på det på en lidt anden synsvinkel, stadigvæk finde nogle identifikationstegn som for eksempel adskillelse. For adskillelse er jo også en kraft, udadrettet kraft, ikke? Jo, det kan man jo godt sige. Nu ved jeg ikke helt, hvordan altså, du ser som, det. Som tyngdenergien, man kan sige, at når vi senere skal tale om følelsesenergien, ja. Så er den samlende. Ja. Hvorimod, at tyngdenergien... Det ligger jo i det ekspansive. Ja, det adskillende. Ja, det er bare for at give et eksempel. Ja, at ting skiller sig. Jo, det er midtpunktsflyende, kan man sige. Altså, det er ekspansivt. Det, ja. Og i det ligger det jo, at der hvor tyngdenergien den får overherredømmet i kombination af grundenergier, der viser det jo sig eksplosivt. Der er det jo ikke alene ekspansivt, men eksplosivt, og det vil sige, at delene de bevæger sig væk fra hinanden. Så dermed er det jo, kan man godt sige, det er en adskillende grundenergi. Ja. Når vi nu om lidt skal prøve at høre, hvordan den viser sig i den menneskelige sind, så... af min erfaring er, at folk tit kan synes, at det er en grim energi. Puh, ja. Det var dog en frygtelig en. Ja. Den må vi jo væk fra. Ja. Og det er jo ikke tilfældet, fordi uden tyngdenergi kunne vi jo slet ikke eksistere. For eksempel bare tygge vores mad. Nej, det er det. Er jo, eller fordøjen. Eller fordøjen for den sags skyld, som er adskillelsesprocesser af begge dele. Ja, men hvis vi nu skulle kigge lidt på den i vores eget bevidsthed, så dukker der jo nogle andre karakteristika op. Ja, men de er sådan set, de falder i tråd med det, som er dens kendetegn nummer et, altså det at være en bevægelsesfremmende faktor. Fordi i sindet, i bevidstheden, der oplever vi jo tyngdenergien som vores evne til at være dynamiske. Ja. Og så længe denne dynamik, den er under kontrol, kan man sige, er noget andet. Ja. Og det er jo følelsesenergien, det kan vi godt foregribe, at sige her. Så længe den er under kontrol, jamen, så er alting for så vidt godt. Og så er tyngdenergien et meget nyttigt redskab, fordi uden den kunne vi ikke flytte noget som helst, hverken tanker eller materie. Det ville være umuligt, og det vil sige, at alting ville være fuldstændig stillestand. Så tyngdenergien som dynamisk faktor i sindet er meget, meget vigtig for, at vi overhovedet kan tænke og foretage operationer i sindet. Men i det øjeblik, tyngdenergien tager overhånden og altså bliver domineret og kommer ud af kontrol, så viser det sig jo som alle former for mental uligevægt, lige fra irritation og aggression og frem til direkte had og raseri udfoldelse, mentale eksplosioner osv. Det er den måde, tyngdenergien viser sig på, såvel når den er under kontrol, som når den unddrager sig kontrollen. Mentale eksplosioner. Og det er jo det, der er årsagen til, at Martinus siger, at tyngdenergien er eksponent for det dræbende princip. Fordi det dræbende princip, ja, det er jo en adskillelsesproces i allerhøjeste grad. Ja. Det skiller det enkelte væsen fra sin organisme, ikke? Og ødelægger organismen, nedbryder organismen. Og det er ikke mindst igennem fordøjelsesprocessen, fordi hensigten med at ombringe væsener oprindeligt, det er jo at fortære dem. Selve drabet foregår ved hjælp af tyngdenergi. Det kan slet ikke lade sig gøre uden at tyngdenergien er inde i billedet. For drabet er jo en bevægelsesproces.
Og dernæst det at fortære føden, altså få den ind i sin egen organisme, det er også en bevægelsesproces. Og det, der så sker nede i organismen på mikrokosmisk plan, altså fordøjelsen, det er jo også en adskillelsesproces og en drevende proces og en dynamisk proces. Og det er alt sammen noget, tyngdeenergien er ansvarlig for. Omvendt, hvis ikke tyngdeenergien var der, så kunne vi jo ikke opretholde livet, sådan som vi kender det. Så det er ikke kun en ond energi, det er en nyttig energi, som under tiden kan gøre ondt. Vi kunne tage et bare simpelt eksempel, som det at se. Det ville jo ikke være muligt at se, hvis ikke tyngdeenergien var der til at adskille de enkelte dele fra hinanden. Nej. Så ville alting flyde sammen i et stort pærevælling, og vi ville slet ikke være i stand til at se, at der stod en højtaler, og der var en reol, og der var en lampe. Nej, det er også tilfældet. Så derfor så må man jo altså ikke opfatte den som negativ. Nej, bestemt ikke. Og for lige at holde fast i eksemplet, for at vi kan se en lampe, og det der overhovedet er i vores omverden, så vil jeg afhænge af, at lys findes, at der findes lys. Og lys, det er jo elektromagnetiske vekselfelter. Og netop denne vekselvirkning i felterne, det er tyngdeenergiens tilstedeværelse, der muliggør det. Og det, at lyset bevæger sig gennem rummet, fra solen og ned til jorden, og fra genstanden og ind i vores øje, det er igen tyngdeenergien, der gør sig gældende. Så man kan jo ikke undgå at se, at tyngdeenergien er en nyttig energi. Den er uundværlig, og det har de øvrigt alle sammen. Men den er her klart uundværlig, så den er lige så meget en livgivende energi, dybest set, som den er en dræbende energi. Det er i det øjeblik, den kommer under kontrol, at vi fokuserer på den som specielt repræsentant for det dræbende princip. For uden tyngdeenergien kunne vi ikke dræbe. Og det er tyngdeenergien er vores eneste forudsætning for at kunne dræbe. Netop dyreriget taler Martinus jo om som et dræbende, en dræbende zone. Ja. Og det er jo ikke så underligt, fordi grundlaget for dyreriet, det er jo, at de enkelte organismer, de omsætter energi. Og det er jo, at man omsætter energi, så forbruger man også energi, og det vil sige, så skal man have ny energi tilført. Og den form, i hvilken energi tilføres, kalder vi jo mad, føde. Og det vil sige, for dyrerigets organismer, fordi dyreriet er jo ikke andet end en ansamling af organismer, det er jo milliarder af organismer, og de skal alle sammen have energi tilført til erstatning for den energi, de bruger ved at bevæge sig, ved at flyve rundt, ved alt det, de foretager sig. Og derved bliver de afhængige af fødeindtagelse, og den eneste form, som føden eksisterer i for dyrene, det er andre væseners organismer. Det kan være andre dyrs organismer, og det kan være planterigets organismer. Men det er organismer under alle omstændigheder. Og derved så bliver dyreriget jo indbegrebet af det dræbende princip zone. Fordi hvis vi ser på planterne og deres fødeindtagelse, så begrænser planternes udfoldelse af det dræbende princip, det begrænser sig jo til, at de kæmper om pladsen for at fordele lyset. Fordi det er lyset, der holder deres lysmaskineri i gang. Men de har jo ikke nødt at fortære hinandens organismer for at kunne leve. Men det gælder derimod for dyrerigets vedkommende. Så det dræbende princips udfoldelse i planteriget, den er meget mere begrænset, end den er i dyreriget. Der er det jo kompromisløst at dræbe andre for selv at overleve. Så derfor så omtaler Martinus også dyreriget som selve indbegrebet af tyngdeenergiens udfoldelseszone. Det er der tyngdeenergien kulminerer. Det er af samme grund derfor, at tyngdeenergien kulminerer i dyreriget. Det er simpelthen fordi det er dyrerigets forudsætning for at holde sig selv i gang, for at holde sig selv oppe. Og her er det jo så, at man kommer frem til den side af sagen, som jo var udgangspunkt for min undren, som ung, det fortalte jeg om i indledningen. Fordi det er jo her, vi er ved kernen til, at den naturens orden hersker, som man kan stille spørgsmålstegn med. Det er jo netop dette, at vi alle sammen, hvad enten vi vil det eller ej, er henvist til at fortære hinandens organismer for selv at overleve. Vi har ikke noget valg. Hvis vi vil overleve, så må vi spise, og det mener jeg på den måde, at man faktisk i hverdagen burde, hver eneste gang man putter noget i munden, spørge sig selv, hvor kommer det egentlig fra? Hvem har leveret det, for at jeg kan få det? Hvem har stillet det til rådighed for mig, på bekostning af sig selv? Fordi hver gang vi spiser noget, så er der andre, der har afgivet det. Og det viser også, at mennesket stadigvæk er under naturens orden på en sådan måde, at det er nødt til at udfolde et dræbende princip for selv at overleve. Så er to under. Af to under, så vælger man jo det venstre, og det er jo, at man selv overlever. Og man har ikke andet valg. Og netop fordi vi ikke har noget valg, så kan man stille spørgsmålstegnen ved den naturens orden, der bestemmer det. Fordi hvorfor har vor Herre indrettet verden på en sådan måde, at vi er nødt til at fortære hinanden for at leve? Kunne det ikke være arrangeret anderledes? Når nu planterne kan leve af solenergi,
Hvorfor kunne det så ikke, hvis Gud er almægtig, hvorfor kunne dyrene så ikke være indrettet på en sådan måde, at de egentlig også kunne det? Og det er jo et meget stort spørgsmål, som der også er svar på. Men det skal vi måske vente med. Ja, det kommer jo i en senere udsendelse, her i udsendelsesrækken. Når vi nu sidste gang havde planteriget, nu har vi dyreriget, og vi har gennemgangen af grundenergierne, instinkts, nu tyngde, så kunne vi måske overføre vores egen fysiske krop og ligesom sige, at det er jo sådan, at når disse seks grundenergier, de arbejder, ja, vi kan tage de syvende med, men de seks grundenergier i hvert fald arbejder sig ind på selve vores verden, de er vores verden, de er det skabende bag verden, så må vores krop jo også komme ind i billedet. Og derfor så kunne vi jo så spørge, de enkelte dele af vores krop, vi har talt om to energier, instinkter og tyngdeenergien. Hvilke dele af vores krop er påvirket af disse energier? Ja, altså når man ser sagen på den måde, så er man jo inde på en hvad skal vi sige, det man må, med et moderne udtryk kalder en holistisk måde at betragte verden på. Så ser man jo det enkelte væsen som en repræsentant for verden i sin helhed. Delen afspejler helheden. Og ligesom man kan tale om, at tyngdeenergien den kan lokaliseres i sindet som vores dynamiske evne, sådan, og ligesom man kan sige, at tyngdeenergien kommer til udtryk i vores organisme i form af alle de bevægelser, den foretager, lige fra elektronernes virveldans omkring atomkernerne, og det sker jo milliardvis, til fordøjelsesprocesserne, til vores egne bevægelser osv., ligesom tyngdeenergien er til stede der. Så røber den sig i virkeligheden også på den måde, at der er bestemte lokaliteter af organismen, som er domineret af dens indvirken. Den måde, det er tilfældet på, hører måske en senere forklaring til, fordi det kræver, at man går meget, meget dybt ned i mikrokosmos. Men man kan sige, at organismen, den enkelte organisme, hvad enten det er mennesker eller dyr eller planter, afspejler den omgivende natur og naturens opbygning af grundenergierne på den måde, at et område af organismen er domineret af instinktenergien, et andet af tyngdenergien, og tredje af fjerde osv. Hver af de seks grundenergier dominerer en eller anden zone af den menneskelige organisme. Og her gælder det sådan, at instinktenergien, der jo på det ydre plan behersker planteriet, den inde i menneskets egen organisme dominerer det, vi kalder huden og muskulaturen. Hvis man tænkte sig, at man kunne gå ned i ultramikrokosmos i huden og muskulaturen, så ville man der se, at disse organiske områder i menneskeorganismen, de er domineret af instinktenergien. Og tilsvarende, så er det, vi kalder fordøjelsesapparatet, og det er jo interessant nok, for det er jo netop det dræbende apparat par excellence i vores egen organisme. Dette fordøjelsesapparat, det er domineret af tyngdenergien. Det er tyngdenergiens zone i menneskets organisme. Og på samme måde har følelsesenergien en zone, og intelligensenergien, intuitionsenergien og hukommelsesenergien. De har hver en zone, hvor de specielt udfolder sig. Men da vi ikke har forklaret disse grundenergier, så skal vi måske vente med at tale om de zoner. Ja. Senere. Lad os gøre lidt status og kigge lidt på dyreriget som helhed. Hvis vi nu skulle prøve ligesom at se, det der var formålet for det åndelige væsen, det var jo at komme ind i materien. Og det begyndte så på i planteriet. Og nu kan man så tale om slags virkelig komme ind i, ikke? Altså nu er der sket noget. Jo, nu må man sige, at indviklingen i materien, den starter jo egentlig allerede i mineralriget. Men fuldbyrder sig ligesom mere i planteriet. Og så er dyreriget egentlig kulminationen af indvikling i materien. Og det afspejler sig jo netop i det forhold, at tyngdenergien, der er indbegrebet af materiedannende grundenergi, den er kulminerende i dyreriget. Og det har vi jo ikke mindst afspejlingen af i form af de kæmpe dyreorganismer, der har levet på jorden. Ja, du talte om dinosaurer. Ja, dinosaurer, altså kæmpe øjlerne og den slags dyr. Og det, man kan sige, at hvis man igen ser på hele denne evolutionsproces som en kosmisk fosterproces, en overordnet fosterproces, hvor individerne bevæger sig fra liv til liv, altså via reinkarnation bevæger sig fra liv til liv gennem de forskellige stadier, først mineralstadier, så plantestadier, nu dyrestadiet, så kan man sige, at med dyret har den oprindelige Adam og Eva i den åndelige verden, der havde udlevet den åndelige verden, de har nået det foreløbige mål for deres ønsker om at komme ind i den fysiske verden.
For de har nu fået etableret sig i et forhold til kundskabens træ, så de virkelig kan begynde at plukke af dets frugter. Og dette grundlag, det eksisterer jo nemlig i form af den sansestruktur, de har fået udviklet. Dyret har jo en fint og differentieret udviklet sansestruktur, og det er det, der er målet for processen i første omgang. Fordi ved hjælp af denne sansestruktur, så kan, sådan som den er indrettet, så påføres dyret jo nogle ganske bestemte indtryk af verden og virkeligheden. Og de er voldsomme. De er dels voldsomme, men det er også en helt ny slags indtryk i forhold til dem, det var genstand for, dengang det levede som Adam og Eva. Det var en helt anden måde, det oplevede verden på dengang. Nu oplever det den, sådan som vi kender dyrene, jo med synsindtryk, ved høreindtryk, ved smagsindtryk, ved lugtindtryk osv. Og selvom vi tager det selvfølgeligt i dag, så er det noget helt nyt i universets historie, at kunne lugte, at kunne se og høre. Det er fuldstændige nyskabelser i sansningens eventyrlige mulighedsverden. Vi forestiller os jo selvfølgelig, at det er noget, som evigt har været. Ja, netop, men det er slet ikke tilfældet. Det er noget, der er blevet skabt og tilrettelagt at kunne udnytte virkeligheden på den måde, der vi kender som synsindtryk, som smagsindtryk osv. Og det er en fantastisk tanke, hvis man begynder at gå ind i den. Men altså, det som dyret har opnået gennem opbygningen af netop denne sansestruktur, det er at få et helt nyt indtryk af verden. Kontakten eller vekselvirkningen mellem den ydre fysiske verden og disse sanser, som er indbygget i os, det giver anledning til en bestemt opfattelse af virkeligheden. Og denne opfattelse af virkeligheden skal nu lægges til grund for opbygningen af en bevidsthed om virkeligheden. En mere og mere sofistikeret bevidsthed om virkeligheden. Og det kan man eksemplificere eller give eksempel på ved at tænke på den enorme forskel, der er på dyrets meget elementære forståelse af den virkelighed, der lever i. Og så for eksempel en moderne datalog eller anden computerindehaver. Håndtering af sådan en computer og den måde, det kan give ham indtryk af virkeligheden på. Alle de operationer, han kan udføre ved hjælp af sådan en computer. Og computeren, kan vi jo sige, den er bare eksponent for alle de forskellige apparater, som står til menneskets rådighed i dag. Og disse apparater, de er udtryk for, at man begynder at opbygge en bevidsthed oven på de sansindtryk, som vi automatisk får gennem vores øjne, gennem vores ører, gennem vores lugt og smag osv. Og det skal bruges til noget senere hen, og det kommer vi ind på senere. Man kan sige, at det første, der skete, det var, at vi fik etableret, nu kan vi se og opleve, og alt det der, det vælter ind. Ja. Og nu skal vi så have etableret en indre verden af bevidsthed, der skal forstå det og bruge det til noget. Og det bliver så overbygningen på den sansestruktur, der er bygget op. Så man kan sige, planten, det er det første følehorn, der lige er stukket ind i den fysiske verden. Og dyreorganismen, det er så dette følehorn i en udviklet tilstand, hvor det virkelig kan begynde at registrere denne fysiske verden. Nu kommer som det næste, det der følger efter det egentlige dyr, og som mennesket repræsenterer, så kommer det stadium, hvor man så skal til at forstå denne verden ud fra de indtryk, man får gennem sanserne. Og dette behov for at forstå verden kan jo også ses i selvopholdelsesdriftens tjeneste. På en sådan måde, at man kan forstå, at den måde, der appelleres til selvopholdelsesdriften på, vil virke som en appel ind i det enkelte væsen, en appel til den evne, som ligger skjult inde i væsenet, den evne, det har til at kunne forstå verden, nemlig intelligensen. Så alle de udfordringer, vi kommer ud for, som dyret kommer ud for, gennem sin sansemæssige kontakt med omverdenen, det er, når man tager de barske vilkår, der gælder i denne omverden, en betragtning, så er det en vældig appel til det slumrende intelligensanlæg i dyret. Fordi det er ved hjælp af intelligensen, det efterhånden skal begynde at forstå verden på en sådan måde, at det kan underlægge sig verden, virkelig kontrollere den og beherske den, sådan som mennesket er et eksempel på. Og som vi jo kun lige har startet på. Som vi kun lige har startet på, ja. De fleste af os tror jo, at det er slutstenen. Ja, teknologien, som den er nu, er slutstenen, men vi kan jo godt se, hvilken fart der er. Ja. Det spændende ved det her fører os jo også rundt om religiøsiteten. Fordi den religiøsitet, som vi talte om tidligere i udsendelsen her, den mere primitive og forenklede religiøsitet, den begynder jo så også at røre på sig ved intelligensens nyankommen. Det er rigtigt. Og, men så taler vi jo om mennesket og ikke det rene dyr mere. Nemlig. Ja. Og vi er jo også i dyreriget. Jo. Og derfor kan vi jo tale lidt videre om os og begynde at røre på os. Fordi det, der sker nu, det er jo en forandring i også vores religiøse struktur på grund af intelligensen. Ikke? Hvordan vil du, hvad skal vi sige, betragte det, anskueliggøre det for lytterne? Hvad er det, der får også vores religiøsitet til at vende sig? Er det også intelligensen? Det er jo behovet for at forstå. Fordi
naturmenneske, det lever i en automatbetonet kontakt med naturen, og det reflekterer egentlig slet ikke over, hvordan det åndelige element i naturen er indrettet og beskaffet. Det tager bare automatisk til efterretning, at der er noget åndeligt i naturen, og det prøver det på at forholde sig til igennem sine ritualer, igennem sin respekt, det sæt leveregler, som gælder for stammen, eller hvad det nu er. Og disse leveregler, de er jo indrettet på, at mennesket skal leve i et samkvem med naturen, som gør, at mennesket ikke bliver en trussel mod naturen på en sådan måde, at det kommer til at true mennesket selv. Det er faktisk en form for hjælp til selvhjælp. Egoisme. Ja, det er en overlevelseskvalitet. Ja. Absolut. Så for det primitive, altså det såkaldt primitive naturmenneske, gælder det altså, at det overvejende er en instinktstyret religiøs forholden sig til verden, til livet og verden. Men denne instinktive religiøse holdning til verden og virkeligheden, den har jo også sine udløbere til en anden side af det menneskelige sind, nemlig dets følelsesliv. Der er et samspil mellem følelseslivet og det instinktet udvirker, som gør, at man kan sige, at de første religiøse stadier, de kendetegnede ved dels denne instinktive forholden sig til det guddommelige, til det religiøse, parret med eller kombineret med en følelsesmæssig relation, som ikke mindst giver sig udtryk i ønsket om etiske leveregler, hvor disse etiske leveregler, efterhånden som udviklingen finder sted, er kendetegnet ved et større og større krav om hensyntagen til andre end sig selv. Hvorved man altså kommer frem til såkaldte humane religioner. Men hvor disse humane religioner, til trods for det fremskridt, de repræsenterer, jo ikke desto mindre den ene gang efter den anden, efterlader det enkelte menneske med spørgsmål om, jamen, hvordan skal det så forstå den og den situation i relation til det guddommelige? Eller for at gøre det endnu mere firkantet, hvordan kan Gud tillade sådan og sådan og sådan og sådan, når man tager i betragtning af mennesket, det ønsker det sådan og sådan og sådan, og der er en stor modsigelse under tiden mellem det mennesket ønsker og den måde Gud har indrettet verden på. Og siger du humane religioner? Prøv at nævne nogle af dem. Ja, kristendommen jo ikke mindst, ja. Ikke? Der er jo fremstillet Gud som en kombination af almagt og alvidenhed, og ikke mindst alkærlighed. Og det er netop det sidste, der får mennesket til at spørge, jamen, når Gud er alkærlig, hvorfor bruger han så ikke sin alvidenhed og sin almagt til at indrette verden på en sådan måde, at vi kan føle denne alkærlighed. Vi oplever jo gang på gang situationer, hvor vi kommer ud for lidelse, hvor vi føler os svigtet af Gud, hvor vi beder til Gud om hjælp, men hvor vi ingen hjælp synes at få, osv. Og netop denne konflikt i vores religiøse liv vil jo gøre, at vi stiller spørgsmålet på en sådan måde, at det appellerer til et andet anlæg i os, der kunne hjælpe os med at få svaret, nemlig intelligensen. Og det er jo i virkeligheden disse spørgsmål, der har ført til dannelsen af naturvidenskaben, der jo i dag bestemt ikke præsenterer sig selv som et udslag af religiøsitet, men som de facto er det. Den er i virkeligheden et udslag af religiøsitet. Ja, og oprindeligt så er naturvidenskaben jo opstået som et brud med den dogmatiske kristendom, som trosreligion betragtet. Fordi man begyndte at interessere sig for virkeligheden på de præmisser, som menneskets egen sanseevne og forstand repræsenterer. Og oprindeligt var det jo et forsøg på at komme frem til nogle bedre svar på disse store spørgsmål, end dogmerne kunne tilsige. Og ud af det har naturvidenskaben udviklet sig. Dens oprindelige mål, det var at forstå verden som Guds frembringelse. Men at den så har bevæget sig frem til en ateistisk, altså en ikke-troende, materialistisk og gudsfornægtende tilstand, det er en sag for sig. Det er i virkeligheden et resultat af den metode, den handler. Det var ikke det, der var dens mål. Det er den bare ravnet i, selvfølgelig, af den metode, den har valgt. Men oprindeligt er den religiøs.